den her bog, den hedder Den lille heks i sneen, og forfatteren hedder Charlotte Felscher. Der er 5 personer i. Den ene hedder Alfie, hun er en lille fe, og hun kan ikke så godt lide trolde, fordi hun er meget tynd i det. Og Trolle, han er en trold, som der er meget tyk i det, og det er derfor, Alfie ikke kan lide ham. Og så er der en, der hedder Den lille heks, som der godt kan lide dem begge to, men de begge to skændes lidt om hende. Og hun er ikke speciel. Hun er en heks, som der kan lave nogle rimeord. Og så er der en kat, der hedder Guffe, og en krave, der hedder Krave. Det er meget normalt. Og så handler den om venskab, og det handler sådan, at der er sne rundt omkring, og så skal de til at dele hold til en sneboldkamp. Men så er det Alfies tur til at vælge, og så der står Trolle og krydser fingre og alt muligt. Men Alfie vil ikke vælge ham, og så går det helt galt og sådan noget. Og så bliver det bare helt uvenner, og det hele går galt og sådan noget. Så det bliver lidt uvenner lidt. Og så går der lige lidt tid, og så bliver de gode venner igen. Og så skal de hjem til Den lille heks og have pandekager. Og så hygger de sig hele dagen. Og de alle sammen er blevet gode venner igen.